Plastic Change arbejder hårdt for et havmiljø uden plastik. Og det arbejde handler i høj grad om at få indsamlet viden om plastikforureningens omfang. Sammen med forskere fra hele verden laver Plastic Change videnskabelige undersøgelser af, hvor meget plastik der er i havet, hvor det kommer fra, hvad det betyder for vores natur, og hvad det betyder for os mennesker. Ude på havet tager forskerne prøver af vandet med et såkaldt mantatrawl. Det er ligesom at fiske med et fiskenet. Det er bare et tjekket fiskenet, som vi har ude i nogle timer her med vores sejlski. Så vi lige får lige præcis 10 cm havoverfladen med hele tiden. Og alt det plastik, som er mere end en tredjedel millimeter, det bliver fanget i den, vi kalder den sokken. Og så begynder vi at kigge på, hvad er det for nogle størrelser, hvad er det for nogle typer, hvad er det for noget kemi, der er forbundet med det her plastik. Det her, det er den prøve, vi har samlet ind fra et enkelt af vores mantatrawls. Og der kan vi se, der er rigtig, rigtig meget plastik nu her. Et stykke sort plastiksæk her. Der er noget nylontråd. Og her har vi sådan noget tynd plastik, som enten har været noget emballage, eller måske en af de her engangsplastikposer, som man kan få i så mange supermarkeder. For det meste er det ganske hyggeligt og behageligt at forske på åbent hav. Hvad har vi af line, hvad har vi af tynd film, og hvad har vi af sådan noget? Og nogle gange er der lidt mere gang i den. Inde på kysterne undersøger forskerne, hvor meget mikroplastik, der gemmer sig i sandbunden. Der bliver også samlet muslinger og andre dyr for at se, om de optager plastikstykkerne. Fedt. Og de kemikalier, som plasten indeholder. Plastikprøverne bliver sorteret og sendt til universiteterne, hvor de skal undersøges i laboratorier og munde ud i videnskabelige artikler. Hvis vi fortsætter med at udlede plastik som i dag, vil der i 2050 være mere plastik end fisk i vores verdenshave. Derfor er arbejdet nødvendigt. Med forskning og viden og en vilje til at handle, kan vi sammen arbejde for et plastfrit hav.